Ja, her har vi Chile med Santiago, hovedstaden, hvor det hele foregår. Det vi skal høre om, lidt her, hvor jeg peger med mus, der ligger, ja, Chile er selvfølgelig markeret i punkt, og det er Sydamerika, det har med at gøre. Så er I spole lidt ind på det. Yes. Det er Allende, det handler om. Santiago Allende. Jeg slutter. Salvador Allende, det er det, han hedder. Som der her er et frimærke af, åbenbart fra Sovjetunionen skyde på, da det er sådan det kyrilliske alfabet, og kan man se her om bagved, og en stjerne med hammersejl indeni som stempel. Så det er meget, der tyder på, at det her det er altså ikke ligefrem noget, vi kan sige forfærdeligt meget om, hvordan han senere blev opfattet i Chile, men i hvert fald et tegn på, at han var anerkendt som socialist i Sovjetunionen. Yes. Vi har set lidt på en kilde, som ja, der sådan også er redegjort for i tekstet her. Det handler grundlæggende om, at Salvador Allende holdt en radiotale til alle chilenere som sådan, kort før selve kuppet og fandt sted, og han blev dræbt i den forbindelse, enten med selvmord eller blev skudt. Det er der en del diskussion om. Men i hvert fald så henvender han sig til arbejderne og beder dem om ikke at tage kampen op mod kupmagerne, som er den chilenske hær, og beroliger dem med, at de nok skal vinde deres magt tilbage, eller vinde stadigvæk holde fanen højt, selvom han ikke synes, de skal gøre aktiv modstand. Han ønsker ikke et blodbad, simpelthen. Han ønsker ikke en borgerkrig. Allende kalder kupmagerne for fascister, og beskylder dem for at være støttet af international kapitalisme. Og det tyder derfor klart på en ideologisk kamp, men også når han refererer til noget internationalt, så kan vi også ret hurtigt lede det sammen med den amerikanske indflydelsessfære, som Sydamerika omfatter, og en kamp mellem kapitalismen og demokrati, liberal demokrati, som USA står for over for socialismen, som Allende og som vi tidligere så Sovjet også hyldede. Her har vi et billede mere af Allende, der taler til folket. Ikke helt, hvad man kan forestille sig, han gjorde under radiotalen. Det ser ud som om det er et offentligt foto. Der lige frem er blevet manipuleret med det. Det står ret skarpt i kontrasten. Men uanset hvad, så har vi i hvert fald et lille fint foto. Skal derudover se et billede mere af hans modstander, Auguste Pinochet, som bliver fremstillet knap så positivt med sur mine, armene over kors og solbriller. Han ser ikke så indbydende ud. Og det er altså ham, der satte Allende fra magten med et militærkup i 73, som der står. Han sad helt frem til 1990. Ja, her har vi så måske også, hvad vi kan kalde en billede, et fotografi, som vi også kan anvende som kilde. Leven, hvor vi ser hvad der åbenbart skulle være Allendes lig, der blev båret ud af præsidentpladsen. Svøbt i en boliviansk poncho, som der står. Måske lidt symbolsk. Men uanset, er der i hvert fald stadig et åbent spørgsmål om, hvorvidt at Allende begik selvmord, eller om han blev dræbt, som igen også har en symbolsk betydning. Det er igen et forsøg på at fremstille historien som, var han kujon, var han helt, var han martyr, var han kujon, eller hvad. Det er der selvfølgelig en kamp om blandt henholdsvis den ene og den anden sides tilhængere i den her konflikt, ideologisk kamp.